Jeg hedder Sofie, og jeg spiller violin. Jeg har valgt klassisk samspil, fordi jeg har spillet rigtig meget klassisk hjemmefra. Og jeg vil gerne blive ved med at spille klassisk, selvom jeg egentlig har valgt at gå på en rytmisk efterskole. Det fedeste ved at have klassisk samspil, det er nok sammenholdet mellem de få klassiske elever, der er ud af sådan en kæmpe mængde af rytmiske. Jeg hedder Emil, og jeg spiller trækbassun. Når man har klassisk samspil på KME, kan du selvfølgelig spille en hel masse rytmisk musik, både i fritiden og i de valgfag, man har mulighed for at vælge. Udover klassisk samspil, så er jeg big band, improvisation, jam for begyndere og samba. Det er sjovt at have big band, fordi du spiller med en hel masse andre på din egen alder, og så er det alle blæserne, der er sammen og spiller en hel masse fed musik. Selvom jeg har været i klassisk samspil, kan jeg sagtens være med på det rytmiske også. For eksempel så havde vi teateruge, hvor jeg var med på musikholdet, hvor jeg var med til at skrive de stykker musik, der var med. Og det var vildt fedt at være med i det. Udover klassisk samspil, så har jeg big band, jeg har haft girls only, og jeg har også haft musikteori. Min største oplevelse med klassisk samspil indtil videre har været, når vi har stået på scenen eller nede i kirken og spillet for publikum. Og når vi så spiller koncerter for alle de andre elever på skolen, hvordan de bare modtager vores musik med stor glæde. Man skal vælge klassisk samspil på KME for at få noget klassisk ind i hverdagen, når alt andet er rytmisk. Ja. Der er ikke noget fedt.